Gitte, I ansætter nyt personale i Dansk Administrationscenter? Ja, det gør vi, fordi den nye lejelov er nu en realitet. Og for at være på forkant med de nye lovkrav, så har vi valgt at udvide medarbejderstaben med 3 nye medarbejdere. Vi ansætter en bygningskonstruktør for at imødekomme kravet om udarbejdelse af 10 års vedligeholdelsesplaner. På den måde så vil vi være på forkant med de krav, vi forventer vores kunder i stigende grad vil efterspørge. Vedligeholdelsesplan og økonomi hænger tæt sammen. Det handler om at optimere driften og vedligeholde af en ejendom og dermed sikre en sund økonomi. Vi ansætter en udlejningskonsulent, som skal varetage og koordinere fraflytning og genudlejning af ledige lejligheder. Det krav i lejeloven er, at vi fremover skal lave indflytningssyn, og det vil vi på bedst mulig og mest professionelle måde forberede os på. Istandsættelsesreglerne ved fraflytning er også blevet ændret, og det giver udfordringer. Og på den måde der vil vi gerne sikre en ensartet høj standard. Og når vi ansætter en administratorelev, så er det fordi, vi føler et medansvar for at uddanne unge mennesker til branchen. Branchen er i forvejen presset, vi mangler uddannede medarbejdere, og vi opruster til vækst. Og så vil vi gerne stå ved vores motto, vi yder mere. Det kræver højt serviceniveau, og det forpligter.